På at få et hat-trick næste gang. Ja! Yeah! Og så bliver bare vi fortsætter at stime, jo. Det er det, der er planen. Ja, tak! Flere sejre! Ja, tak! Selvom vi ikke spillede så kønt i dag, så får vi stadig de 3 point. Så det var smukt. Tak for støtten. Og så ses vi igen i Stemmeborg. Kom, Elias, kom. Styr på det, kom.